Hej. I dag skal jeg fortælle jer, hvilke gadgets og tilbehør, man kan tilkøbe til vores Freestyle og vores Legend-serie. Og det er faktisk sådan, at med vores Freestyle og vores Legend-serie, det betræk, man tilkøber hertil, det passer til både vores 365-størrelse med 3 brændere og 425 med 4 brændere. Så et betræk, der passer på alle 8 grillmodeller. På rotisseriet, der findes der et rotisseri, der passer til Freestyle 365 og 425, det er det samme. Og så findes der et rotisseri, der passer til Legend 365 og 425. Så der skal man lige holde lidt øje, når man er ude i butikken, så man får det rotisseri, der passer til den serie, man har købt. Men jeg er helt sikker på, at ude i butikkerne, der skal de nok være behjælpelige med det. Hvis vi kigger under låget her, så har jeg sat vores stegeplade ind her. Den her stegeplade, det er den, der også passer på vores Rogue 425, 525 og 625. Det er faktisk sådan, at med vores nye Freestyle-serie her, der har man faktisk været lidt vågen, dengang man lavede den. Det vil sige, at her kan I se, at i vores 365, der har jeg en lille rist og en stor rist. Den store rist her, det er standardristen i alle vores grill, i vores 365, 425, 525 og 625. Så i 365'en har vi en lille og en stor, og i 425'en der er der 2 af den her størrelse. Så derved passer alt det tilbehør, som passer i 425, passer også i 365, 525 og 625 og så videre. Det giver god mening. Og læg lige mærke til, at vores nye stegepande her, den er blevet glaseret, sådan at den er meget modstandsdygtig over for rust, fordi den har simpelthen fået sådan en glossy overflade. Og det er simpelthen porcelæn, der er blevet lagt på. Så har vi her på vores sizzle zone, på freestylen her, eller på Legend-grillene. Nu har jeg bare taget den her med på freestylen. Og den her vindskærm, jeg har sat på her, den gør, at hvis man bor i et sted, hvor der er lidt vind, eller man gerne vil sikre sig, at man ikke bliver udfordret med vinden, når man bruger sin sizzle zone, ja, så kan man bruge den og så tage den her af. Og så kan man faktisk... sådan. Og så kan man stå og arbejde med sin sizzle zone. Man kan også hæve resten. Og ellers så kan jeg sætte mine 4 spyd på, og så kan jeg bruge grillspydet herpå. Så en rigtig god feature til min Freestyle eller min Legend 365 eller 425 med sizzle zone. Og den sidste ting, jeg lige vil vise jer, det er, at her under låget, der har vi taget vores drop-in pan, og igen har samme størrelse til alle vores grill, passer ned som standard, og i den her kan man jo lave de lækreste nogle kartofler, mashed potato, eller hvad man nu har lyst til at lave her i. Man kan også bruge den til at have den under, når man bruger sit rotisseri hernede. Så er den også fantastisk til at bruge der. Så det var lige lidt af det tilbehør, der fås til vores nye Legend og Freestyle-serie. Og så passer det mest af det også på vores Rogue-linje. Kunne du tænke dig at læse noget mere omkring de her tilbehør og de her grill? Så gå ind på vores hjemmeside backyardliving.dk. Der kan du også klikke på en forhandler, hvor du kan finde alle de her ting lige i nærheden af, hvor du bor. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.